Det her 30 meter høje bord med 6.000 hestekræfter er ved at grave et hul, der er 2,5 km dybt. Det svarer sig til at grave ned i 1.400 emilers dybde. Det er virkelig mange emiler. Alt sammen for, at aarhusianerne kan holde varmen på en mere klimavenlig vis. Vi skal det her geotermi. Der er ikke nogen vej udenom. Planen er, at projektet her skal dække en femtedel af byens fjernvarme. Der er ikke så meget anden alternativ energi, der fungerer lige i øjeblikket. Men det her, det kører jo bare. Men sådan et projekt her er altså ikke helt risikofrit. Så spørgsmålet er, er geotermi klimaets redning? I Danmark bruger vi i stor stil sol- og vindenergi. Men her i Aarhus, der er det nyeste skud på stammen, altså geotermisk energi. Og både potentialet og udfordringerne omkring geotermi ved Søren her en hel masse om. Men ham vender vi lige tilbage til. For inden da skal vi lige en tur til Thisted. Her har man i næsten 40 år gjort brug af geotermisk varme. I 1984 begyndte man at bygge anlægget i Thisted. Og nu producerer det varme nok til knap 1400 husstande. Så lad os lige tage den fra top. Hvordan fungerer geotermi egentlig? Henrik her har de sidste 34 år passet maskineriet på det geotermiske anlæg i Thisted, så han ved en ting eller to om geotermi. Det her, det er vores første filterstation. Hvis der kommer nogle uren her med op, så bliver det fanget her. Ja. Og så kører vandet videre i vores anlæg. Geotermi er en teknologi, hvor man pumper vand op fra undergrunden. I Aarhus skal man pumpe fra 2,5 km, hvor vandet er 75 grader varmt. Når vandet er pumpet op, så kører man det igennem en varmepumpe, der bruger det varme geotermiske vand til at varme det vand op, som skal ud i fjernvarmenettet. Det er dem her, der hiver varme ud af geotermivandet. Ja. Og man kan sige, at det er sådan en slags omvendt køleskab. Altså, normalt så har du et køleskab, hvor du bruger kulden til fødevarer, så smider du varmen væk. Her gør vi det modsatte. Vi smider kulden i undergrunden og tager varmen op til forbrugerne her. Når så energien fra det varme geotermiske vand er brugt, pumper man det nu afkølede vand ned i jorden igen, og på den måde skabes et kredsløb, hvor man kan blive ved med at udnytte jordens varme igen og igen. Men du kan jo se, at sneen ligger her, så der er ikke meget varme, vi smider ud. Så det er fordi, at vandet er helt iskoldt. Vi har taget den varme ud, vi skal bruge. Ja, I har brugt simpelthen mest al varme og derved også energi ud af det her. Og derfor så er der, sådan, der er stadig sne her, fordi der er ikke noget vand, der er varmt og varmer noget op. Teknologien er altså ikke helt ny. Faktisk har vi her i Danmark eksperimenteret med geotermisk energi i snart 40 år. Alligevel er der kun anlæg i Amager, Sønderborg og Thisted, og det er faktisk kun det anlæg i Thisted, der er i drift. Men man har gode erfaringer med det i andre lande, hvor forbruget af geotermisk energi allerede er i fuld gang. Og der bliver talt med ret rosende ord om det. Wäre das nicht nur ein großes Stück Ingenieurskunst, sondern ein noch größerer Fortschritt für unsere Wärmewende. Der skal nogle særlige jordforhold til for at kunne udnytte geotermi. Men i store dele af den danske undergrund er jordforholdene gode. Så hvorfor gør vi ikke allerede meget mere brug af geotermi? Det her, det er Søren. Han er forsker på VIA, og han ved en hel masse om geotermisk energi. Hvad er det, I har gang i her? Jamen, det her, det er jo en stor borerik, så hvis man tænker på sin boremaskine derhjemme, bare meget, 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 meget større, så borer den ned og ned i jorden. Men det der, det er jo en borestang, som man bruger, når man skal bore ned. Så i starten sætter man borehovedet på, og så borer man ned. Og så sætter man en ny stang på, og så borer man ned, og så skal man have en ny stang på, og så borer man ned, og så videre, og så videre, indtil man når ned til der, hvor man skal ned til. Og så pump det vand op, og tage varmen ud af det, og overføre det til fjernvarmesystemet her i Aarhus. Er det sådan her, Danmark det bliver klimaneutralt? Det kommer i hvert fald til at være en væsentlig brik. Hvis vi kigger på Europa, så halvdelen af den energi, vi bruger i Europa, går til varme- og køleforsyning. Så det er sådan den helt store sektor, vi skal omstille til grøn energi, og der kommer geotermi til at spille en væsentlig rolle. Hvorfor er det, vi ikke allerede har 100 af dem her rundt om i Danmark? Jamen, altså, det har været svært at realisere geotermi-projekter tidligere, fordi der har været den her risiko ved at bore. Og her stopper vi lige en gang. For som Søren siger, er det nemlig ikke fuldstændig risikofrit. Alt for stor risiko, og derfor skal vi lukke det nu. I Viborg begyndte man i 2012 at lave en boring til et geotermisk anlæg. Men inden man nåede ned til vandet, havde man tabt flere borehoveder. Og en kombination af manglende kompetencer og uheld endte med, at projektet blev droppet. Og fordi varmeværket i Viborg var forbrugerejet, så blev det forbrugerne, der sad tilbage med størstedelen af den meget store regning. Altså, der er jo forskellige årsager til, hvorfor det lige pludselig kikser de forskellige steder. I Sønderborg, der gravede de hele vejen ned. Ja. De gjorde det til perfektion, alt det, de skulle og sådan noget. De kommer ned, de jubler, de begynder at pumpe, og der kommer ingenting op i røret. Der er ikke noget vand. Der er ingen vand. Altså, kan du virkelig ikke vide på forhånd, om der er vand nede i undergrunden, eller hvad? Tilsyneladende ikke. Men så vil det jo være et gamble hver eneste gang, man laver sådan en anlæg. Det er jo derfor, at man i går som Aarhus gør, de siger, ved I hvad,
vi skal ikke gamble. Så vil hellere betale lidt, og så er der nogen, der gambler for os. Og går det galt for dem, jamen, så har vi jo ikke noget udstående med det. For modsat tilfældet i Viborg og Thisted, har man i Aarhus valgt at lade private virksomheder udføre arbejdet. Det betyder på den ene side, at det bliver dyrere, fordi de private virksomheder skal have økonomisk vinding. Men det betyder på den anden side også, at hvis det går galt, så er det ikke forbrugerne, der hænger på regningen. Det er risikofyldt. Men det er også en bunden opgave samtidig, at vi skal det her geotermi. Der er ikke nogen vej udenom. Vi skal af med de fossile brændsler, fordi de her klimaforandringer, de stikker af. Det kan vi jo se, hvis ikke vi får gjort noget ved det her. Anlægget her bliver et af 7 delanlæg, der alle skal stå færdige i 2030, hvor det bliver Europas allerstørste